Velkommen til Nordic Sport Sat. Transfervinduet er åbent. Nogle tanker omkring, hvor de bedste spillere havner hen? Altså, mens transfervinduet... Lidt og det. Og vi har breaking news omkring endnu en ny spiller, som er skrevet under med NordicBet. Skift til NordicBet i transfervinduet og få bonusser på dit spil igennem hele sæsonen. Transfervinduet. Kun hos NordicBet.